Jeg har overligger dag i dag her i Dormang. Og hvis man sådan tager et blik horisonten rundt, så er det jo smukt, nydeligt. Og deroppe skulle ligge sådan en lille landsby, hvor der dels skulle blive lavet vin, og hvor der skulle være et vinudsalg, som man kan studere lidt. Så der vil jeg op. Der ser ikke ud til at være så langt, men det bliver på god ben i hvert fald, så ser vi, hvordan det går. Men ellers så er det jo fransk idyl, så det ved noget. Okay, det er altså her, miraklet starter. I kan se, de sidder dernede i de der små labaner, der engang skal blive til herlig champagne. Sådan kigger ud over marken, så er der jo nok lige nogle flasker af det, der står her. Her ser godt nok meget lukket og indestængt ud. Jeg tror ikke, der er nogen hjemme. Men et champagnehus er det der i hvert fald. Og nu er jeg så ved at være turen rundt hele vejen op der. Ned herovre, hen ad vejen. Og tilbage igen. Indgangen til havnen ligger lige her ret fremme, så jeg fik ikke rigtig løst opgaven, men det var en smuk tur. Og nu er jeg spændt på at aflæse, hvor mange skridt jeg har gået, men det kan være, at det skal forblive en hemmelighed.